Og hun vil ikke gå på skadestuen. Det koster, hun regner med, at det koster omkring 500 kroner, eller 500 penge. Hvad får en, hvad er en mindsteløn i Danmark? Den er vel en 100 og et eller andet i time, om lige omkring 100 kroner. Det var sådan, det gjorde i hvert fald. Det er sådan cirka en måned, det er cirka 8.000 kroner for at få skadet. Er du åben? Nå, åben. Yay! Det er en af de ting, man lærer, når man er ude.